Sayo. Hej allesammen, og velkommen til den her video. Og i den her video, der skal jeg lære noget lidt specielt. Jeg skal lære at køre på unicykling, også kaldet ethjulet cykling. Men jeg er lidt bange for at få nogle blå mærker, lige før jeg skal køre min cykelhjelm på. Læg væk med den på der. Du må lige en arm i her. Du glemmer benene sammen omkring sadlen, kan du det? Sådan der. Jeg synes, jeg havde væltet nok, så jeg tog lige en pause fra de mange fald for at snakke med talentfuld Oscar. Hvad synes du om sporten nu? Jeg synes stadig, det er en stor del af mit liv, og jeg synes, det er rigtig sjovt. Det er anderledes, og det er en meget kreativ sport, så det er egentlig kun ens fantasi, der sætter grænser i forhold til, hvad man kan lære og hvordan man kan udvikle det. Fornemmer du, at du har balancen på cyklen? Ja. Ja. Godt, du slapper ind. Nej, du slapper ikke ind af. Sådan der, det var bedre. Ja. Skal lidt. Ja. Der, så kan du have ham igen. Okay, jeg har lige lært, tror jeg ikke man kan kalde det, men jeg har lige prøvet at køre på ethjulet cykel for første gang. Og jeg synes, det var så sjovt at lære, og for de var virkelig søde. Men det var virkelig, virkelig, virkelig svært. Men jeg synes i hvert fald, det var rigtig, rigtig, rigtig sjovt. Så hvis jeg er omkring Aalborg, så synes jeg helt klart, at det er noget, I skulle tage ud og prøve. Men det var alt for den her video, og så takker jeg af nu.